Vi har om vulkanen Galeras, og den her screencast er lavet af Luca, Sisse og Line. Vulkanen Galeras ligger i den nordvestlige del af Sydamerika, som vi ser her markeret med den røde ring. Den tårner sig op over et tyndt befolket område, som blandt andet indebærer byen Pasto, der fungerer som hovedstad for departementet Nariño i Colombia. Pasto har godt 400.000 indbyggere og har før i tiden været kendt som et vigtigt kulturelt og religiøst område, men er i dag en handelsby, som er kendt for træskærearbejde og smukt lakerede trævarer. Området omkring Galeras grænser op til Stillehavet samt Ecuador. Selve vulkanen befinder sig i en stor nationalpark, hvor området er meget grønt og frodigt, hvilket man blandt andet kan se i de store skove. Galeras er en stratovulkan, også kaldt en keglevulkan. Vulkanen har en højde på 4.300 meter. Det er en af de mest aktive vulkaner i Colombia. Vulkanen ligger på flere tektoniske plader. Typisk for denne vulkan er, at vulkanens udbrud er eksplosiv og kortvarig, hvilket blandt andet kan ses som resultat af, at Galeras ligger, hvor 3 kontinentalplader støder sammen. Nazca-pladen, North Andes Block og den sydamerikanske kontinentplade. Hele dette kompleks hører ind under The Ring of Fire, eller også kaldt ildringen, som er et område, der omkranser Stillehavet hele vejen rundt. Vulkanen er skabt ved en destruktiv pladegrænse, hvor der er sket subduktion. North Andes Block har tidligere løsrevet sig fra den sydamerikanske plade. Vulkanen opstod, da Nazca-pladen stødte sammen med North Andes Block. Herved skete der det, at Nazca-pladen, der har størst densitet, sank ind under de andre plader, og grundet den høje temperatur og det høje tryk, er det stykke af pladen, der er nedsunket, begyndt at smelte. Det, der er karakteristisk for en destruktiv pladegrænse, er blandt andet vulkaner, hvilket ses i dette tilfælde. Marmortypen er en blanding mellem basalt og andesit. Dette ser man i, at SiO2-indholdet ligger på 54%. I 1992 var Galeras også i udbrud. Dette udbrud fik vulkanen med på skalaen med en VEI på 2. VEI står for Volcanic Explosive Index. Udbrudssøjlens højde var på 1-5 km og havde en tefremængde på mellem 100 til 1000 kubikmeter. Galeras første udbrud skete i år 7050 f.Kr. Sidenhen har der været en lang række udbrud, blandt andet i år 3150, 2580, 1160 og 490 år f.Kr. samt år 890 e.Kr. Disse årstal er selvfølgelig alle sammen cirkatal, som man har kunnet finde frem til ved hjælp af radiokarbondatering. Generelt set er Galeras en meget aktiv vulkan, som har været i udbrud 33 gange inden for bare de sidste 500 år. Galeras har haft flere perioder, hvor den har forholdt sig passivt for efterfølgende at blive aktiv igen. Siden 1981 har den været enormt aktiv. Bare i år 2009 var den i udbrud hele 10 gange. Det seneste udbrud var tilbage i 2012. Der har selvfølgelig været forskel på, hvor store de enkelte udbrud har været fra gang til gang, og heller ikke alle dens skader er forårsaget af lava. Faktisk er lava ikke en stor trussel fra vulkanen. Man skal derimod nærmere frygte for skader ved nedfaldende sten efter eksplosioner, gasudbrud samt lava. I 1985 døde der 23.000 mennesker i en lahar. Det er også bedre kendt som et mudderskred. Mudderskred blev dannet ved, at vulkanen varmede den omkringliggende jord op. Jorden flyttede således på sig og hev mere og mere med sig i en form for lavine. I 1993 var der endnu et udbrud, hvor 9 mennesker døde. Heraf var 6 af dem videnskabsmænd, som befandt sig nede i vulkanen, da den gik i udbrud. De var nede i vulkanen for at samle gasprøver fra en aktiv vulkan. Den eneste, der overlevede dette udbrud, var ekspeditionslederen af denne mission for at finde gasprøver. Det var alt, hvad vi havde at sige om Galeras, og vi håber, at I blev lidt klogere på den her vulkan.